Ja. Han sagde altid, så bed dog bare. Han var ikke så nem at narre. Han fik to børn, da han ventede en. De blev dog for hurtigt formodende til at lege op i sten. Sagde den gode tante Louise, som altid kunne få en til at grine og fnise. Han var en uforbederlig skabskommunist, og det var han lige indtil sidst. Hvem er denne person? Ja, det er Anders. Hun bor i de sydsjællandske grønne skove, hvor ingen normale hest tør sig våbe. Hun har to smukke, unge prinser. Hvad med Jens? Og pigerne om få år derhen til prinser. Og de håber om at få en lille chance. Eller tag. Men på det tidspunkt, der sidder moderen i Provence. I et lille, smukt, nylejet hus. Og lever formentlig i sus og hus. Hvem er denne person? Ja, det er Karoline. Det er den store demensprøve, det kan jeg sige. Jeg synes, der er mange point, du får fremover. Det går meget godt. Det vil gå godt. Godt at komme i tv. Test. Ja. Jo, så var der en ting, der var sjov. Ja. Men hun vil nok blive en anelse faret af, hvis hun sit navn nævner i USA. Det rimer faktisk på dig. Og betyder på dansk noget så uskyldigt som en prik. Jeg tror, hun har nogle fine havemøbler. Ikke som dig, som tager det utroligt. Med den slags hjemlige... Nu er jeg røget helt af sporet. materielle goder. Du er jo en uforbederlig Afrikamoder. Hvem er den dame, farmor? Rigmor. Det kan ikke være rigtigt. Nej, det er bare forbindende. Kom, du skal nok give nogle flere. Det er lidt uartigt at sige i USA. Ja, det er det jo rigtigt. At man er bærer af dette navn. Ja, det er rigtigt. Med mindre man vil tiltrække unge herrer, så vil det bestemt være gavn. Det er navnet på. Ja. Hvem er det? Ja, det er Rigmor. Rigmor, ja. Det kan jeg godt. Når jeg hedder, at amerikanerne kom hertil i 45, og jeg var teenager, og dansede inde i skadesalen inde i København, og alle de her uniformerede englænder og amerikanerne. Så han så du det? Og så skulle de jo vide, hvad man hed, fordi når de inklinerede på en, man skulle jo danse. Ja. Og til at begynde med, tænkte jeg ikke over det, men det kom jo til senere. Lidt hurtigt, at vi er ligesom min snæne i Aarhus, hun hedder Kirsten, men vi har kaldt for Pussy. Det kan man heller ikke vide i udlandet. Klamor, du har fået 13, og eftersom jeg købte billet hjem til Danmark ved uvalget her, så har jeg faktisk på røven, så har jeg købt nogle gave til ham. Jeg har købt nogle mandgaver, men jeg har skændt lavet en gave til dig. Mandgaver. Og jeg håber ikke, at jeg skal høre, at
alt for trætte. Er de det? Skal vi vente til? Nej. Fordi der har jeg faktisk den her... Okay. Bare for det overstået. Jeg har hele den her uge ligget i inspiration omkring den her dame, som du jo er, farmor. Du er altså ikke nogen helt almindelig dame. Nej. Og det er sådan, at jeg fortalte de her, jeg synes, jeg passer jo ikke, der er nogen gave, den er her. Men den er købt af min veninde, Sofia fra Portugal. Og du skal lige åbne op og se og føle, hvad det er. Fordi vi havde en aften, hvor vi sad og fortalte om vores farmødre. Og det er sådan, at jeg tror sgu ikke, jeg har haft nogen særlig almindelige farmødre. Og dagen efter, så kom jeg hjem efter at have været på indkøb, og så hang der på min dør den her gave fra min veninde. Og for det første blev jeg meget rørt over, at hun gik på indkøb for at købe gave til min farmor. Men for det andet, så vidste det også, at det, jeg havde fortalt om min farmor, ramte plet. Og at det havde gjort et indtryk på hende. Men vi skal lige have gaven op her. Åh, nej, er den gået i stykker? Den er gået i stykker. Nej. Jeg tror godt, vi kan... Det er en maske. Ja, det er det, men vi kan godt afsløre her. Det er sådan en afrikaner. Ja. Nå, vi... Altså, så har vi jo min far, hvor du har jo alt. Ja, det har vi. The master pack warehouse. Det er bare et symbol på, at ens tænder ikke bliver så gode, når man vælger. Men sådan er det. Hovedet er her nu. Det er også det vigtigste. Men det synes jeg alligevel var tankevækkende, at hun efter så få ord om min farmor kunne ud og købe den her. Og forstå, hvad min farmor var. Jeg har ligget inspiration i hele uge, og jeg må sige, at jeg var nødt til at komme hjem sådan her dag. Det var en meget vigtig dag. Ja. Så vi kunne fejre dig. Det var godt, du var. Var det liv, som vi to også har haft sammen? Og det er sådan, at farfar kaldte farmor for germaneren. Ja, det er. Det kan jo være, at det handlede også lidt om, at nogle gange er lidt svært at tolke farmor. Altså i forhold til, hvad du egentlig tænker. Og det her, det håber jeg, det er sådan lidt af værd om din personlighed og vores liv. Det hedder en hyldest til en germansk stammefører. Første afsnit i det her digt, det hedder Farmors sjæl. Det giver et sæt i min sarte krop, når på bordet du sætter din kaffekop. Så ved man, farmor Gissi er vred, og du skal have ro og tilmed lidt fred. Du siger ej tingene lige ud, men koppen, den sender dog gudskelov bud om sandheden i din germanerhjerne, og ordene, der af og til holder sig fjerne. Og så prøv at høre her. Men rasler kobberarmbåndet lystet afsted. Hen over kartoflernes grundige bad, så ved man, at farmor er slet ikke glad. Så ved man, at du er tilmed glad. Så taler du om blomsterne derude på terrassen. Og selvom du nok ej har penge i madrassen, så øjner du glæden i alt, som er godt. Og finder i alle et punkt, som er godt.